jeg har fået bare Prøv igen. The bag is in the stream and the Reeboks with the straps and the whole club is looking at her. She hit the floor. Last thing you know, Du var meget sød til at begynde at lave det der. Tænd i lyset. Månen lyser Det hjalp ikke. Listen står højt. Tryk på siden. Ser de sorte skygger. Virker det ikke? Og mit hjerte. Tryk på de andre. Der er noget, der skinner i mine øjne. Syng videre, mand. Syng nu. Det var her god sang. Du sang meget bedre. Det er mig, der skal. Er det ikke dig fra Popstars? Low. The Reeboks with the straps and the whole club is looking at her. She hit the floor, she hit the floor, last thing you know. Sådan går low. Fuck, hvad skal jeg ikke se den video? Nej, det går ikke, nej. Fuck, hvad skal jeg Fordi jeg ved ikke, hvor min amerikaner er, nej. YouTube! Nej, lige ud, Martin. Superman, woo, woo. Hvor kører du hen? She hit Du kører the til dig, floor, Savne? she hit the floor, last thing you know. Sådan går low. Sådan går low. Er det ikke Shorty Got Low? Er det kun mig? Det ved jeg ikke. Fuck dig, Mal! Du er anderledes end andre mennesker. Vi er en hest. Du skal fandme ikke... Anne-Grethe, hun er en luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Det var fordi du sagde, at jeg var en hest. Så kom jeg til at tænke på Anne-Grethe. Faktisk så har jeg været inde i ungdomshuset dengang, hvor det var det var stå op, ikke? Dengang hvor det stod op. Det var meget godt, du ikke var den, der lå ned. Dengang hvor det ikke var lavet af brosten, ikke? Dengang det stod op, ikke? Dengang jeg var... Ikke også, ikke? Ikke også? Det er lige godt træt. Du har vundet på smuljer, du Det er mig, jeg snakker! Sippet! Ikke også, ikke? Hallo, jeg snakker! Kigger du folk tit i øjnene? Nej, tig stille, jeg snakker, når jeg siger det til dig, skal jeg nok lige forstå, ikke? Ikke også, ikke? Jag pratar svenska. Ska jag plocka potatis som till familjen Knutsson? Ja, det ska du där. Det är jättebra. Jag är det bra. Vi ska prata svenska the rest of the aften. Ej, det går ikke. Julie, hold kæft. Nej. Du bytter kæften i, gør du? Ja. Nej. Ja, det gør det. Det er jättebra. Det er 8 minutter med Shike 2. Se den video med Shike på YouTube. She hit the floor, last thing you know. Sådan går lå. Du må ikke dreje, der er rødt. Der var grønt. Der er rødt lige der. Der er rødt i mine øjne. Hold op her til højre, ikke? Jo. Hvis der kommer DKVN, ikke, så skal vi have taget så mange billeder, at jeg skider i bukserne af skræk. Fordi der ikke er noget. Fordi der er børnelæs. Du kan ikke